Mind du, din fissemand, så var jeg for en gammel uge gå med min hund her i formater, Fanden, garme. Så mødte jeg en dame, hun slag med sin barnevogn, og så kødte hun en bull til det, hendes hund. Fredrik Kryger her, hund, og hun her i samunalder. Ja, så gik jeg hen til samunalder, og så jeg til en operation, og der er mælket blod suge, for hun har i sådan en stor bryst. Så fik jeg fanden gammel en lusning, du. Jeg råbte af for satan, af for helvede, du. Fanden gammel, du. Ja, det er den af det i vejen, sådan af suge mælk. Ja, jeg mente jo kun godt, jo, så fik man bare en lusning. Ja, fanden gammel nok, du. Ja, det er den af det i vejen, sådan af suge mælk, du. Nej, jeg sagde bare, føj for satan, føj for helvede, du. Det er salmonella eller det, du fanden gør mig nok, du. Hun er en vej igen, du.